var det. Så er den meget mørk. Vil vi stille den her? Jo. Så skal vi den til træers med her Na2S. Jeg har noget, vi tjekker, om der ikke var noget af til det sted. Det er sindssygt. Og han ønskede, at han kom til kun til at klø sig i øjet med det. Det var det. Ja. Se taler. Og der er brugt 1 million.